se, hvad du har fået? Ja. Nå, hvad vandt hun? Hun vandt en helt fredplads. For hvad? For strikkonkurrence. Nå, hvad skal der ske i dag, Olivia? Jeg skal til stævne. Mhm, i hvad? Hvad er konkurrencen? Går den ud på? Travstævne. Okay. Hvad er din chance for at vinde, tror du? Jeg går ikke rigtigt. Tror du, du kan få en førsteplads? Nej. Tror du ikke? Går du ikke efter guldet? Kom. Hvorfor tror du ikke, du kan vinde? Jeg tror bare. Nå. Hvem er det der? Hvad er det for en konkurrence, der er der nu? LC1. Lidt højere. LC1. Okay. Skal de bare gå rundt? Nej, de kommer på. Hvem er det, der sidder over i der? Er det dommeren? Er det dommeren? Olivia? Nu ved jeg meget godt.
Så er det godt. Godt. Og du løber også hurtigt. Har du ikke overvejet at begynde at gå til ridning? Gå til ridning. Ja, okay.